vent lige et øjeblik. Det er ham herovre. Hold godt fast i munden. Meget fint. Og så hold en lille smule op i luften. Lidt højere. Ikke så højt til flyver væk. Der, ja. Så tager du den anden hånd herud. Åbner hånden. Lukker den igen. Godt. Og så har jeg her en vaske, en tryllpose. Hvad det er. Det skal andet ske. Prøv at holde fast i. Tryk. Luk med hånden. Lidt op. Så tager du tryllestaven op i luften, og så skal du dreje rundt 3 gange. Og når Gustav drejer rundt 3 gange, skal I alle sammen sige hokus pokus i handkant, okay? Ja. Ja, du tryllestav. Det vil vi lave i øver. Prøv at gøre sådan her. 1, 2, 3. Og mens du gør det, skal de andre sige hokus pokus i handkant. Er I klar? Og Gustav, en lille ting her. Du kan endelig ikke røre dig håret. Det tryllestav, så får stridt hår. Okay? Er I klar? 1, 2, 3, nu! Fokus, fokus, filiokus, handkat. Gustav, kunne du mærke, at ligesom posen blev pludselig lidt tårer? Hvad siger du? Nej. Gustav, kunne du mærke lige pludselig, at der kom lidt ryg op i stolen, og posen blev lidt tårer? Nej. Jeg siger, jeg hjælper dig lidt. Ruller. Kunne du mærke det nu? Pludselig skete der noget i posen. Åbn posen op, og stik hånden ned og tag den frem og vis den til alle sammen som værsgo, et vaskægte, en klapper Gustav, den store et vaskeægte plastikæg. Prøv at høre. Kommer fra en burhøn. Jeg tror lige det. Hvor meget skal jeg tælle til, for ikke forsvinder fuldstændig? Hvor meget? 4. Når tallet 4 forsvinder ægget, læg godt mærke til, hvad der ikke sker. 1, 2, 2,5. Ej, kan man have det sidder derovre, Gustav? Og pust på ægget. Og ægget er fuldkommen forsvundet. Er det ikke super godt lavet, Gustav? Kan vi se det? Nå, men du kan godt se. Okay. Gustav, tag dit skulderstaven. Slå der på skulderen, så forsvinder ægget. Ikke på din finger, jeg skal bruge senere. På skulderen. Du kan godt slå noget hårdere. Alle, bare ramme skuldervandet. Ja, det er fint det der. Og så ægske, hårske, snorske, så forsvandt ægget der. Og så ruller. Og så vand væk her. Nu er det helt ad. Lægger på det kommer med hånden. Ej, hvor du lærer. Ej, ved du, hvor jeg rigtig skulle ægge hen? Jeg skulle ned i din mave. Prøv lige at kigge på mig, Gustav. Og luk munden. En anden vej. Prøv at høre, hvor ægget er. Kan du høre det? Du skal bare puste, så kommer det op. Nej, hernede i pusten. Lidt mere, Gustav. Det er meget for, og lidt mere, Gustav, alt du kan. Det skal hele vejen op. Det er flot, og igen. Gustav, kunne du mærke det, som kommer op af sådan her rolig og stille. Pust en gang til. Og host. Kan du mærke noget i halsen? Godt mærke det. Ved du hvad, jeg tror, du satte sig op. Jeg får den lige ned i munden. Det er godt. Og så ned i posen. Ja, ned i posen. Stik selv hånden ned og tag ægget frem, Gustav. Og vise til de andre. Skal vi klappe Gustav, den store æg til dig? Så er det Gustav, sæt over på den plads, og vi klapper lige Gustav. Okay. Er det en af de større, der kommer til at komme op og med til at lidt svære træ? En stor, hvem siger du?